Hej. Kom om nu. I dag. Holy fuck. Jamen tak for tippet. Det var den. Vi ses. Hej. Hvad sker der? Jeg har lige fået et tip om, at Fødevarestyrelsen kommer i dag. Fødevarestyrelsen? Ja. Der ligger 15 kilo labrador ude i fryseren. Det ved jeg sgu da godt. Jeg ved ikke, hvad fanden vi skal gøre ved det. For helvede! Jeg giver op. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har en idé. Okay, her er hvad vi gør. Vi tager pænt imod hende, ligesom alle andre kunder. Hun bestiller selvfølgelig en kødret. Du får fat i bedøvelsesmidlet, som vi normalt bruger til alle de andre hunde. Derefter sprøjter du det ind i kødet, som hun selvfølgelig skal spise. Fordi hun er påvirket, bliver hendes undersøgelse og konstateringer utroværdige. Hun bliver måske lidt utilpasset dårlig, og derved bliver hun lettere at manipulere med, og vores røv er reddet. Hvordan smager maden så? Jeg kommer fra Fødevarestyrelsen. Okay. Så jeg vil rigtig gerne avancere jeres baglokaler. Det er i orden, hvis du bare følger med mig. Må jeg spørge, hvor I får jeres kød fra? Hvad fanden er du gang i, mand? Jeg har en idé. Jeg har en idé, okay? Hvad der sker her? Hvad? Det var vores tip, der ringede om, at Fødevarestyrelsen kom i dag. Vi har 3,5 kilo op. Hvor er I? Hvad sker? Det var vores tip, der ringede om, at Fødevarestyrelsen kom i dag. Nej. Jo. Jeg kan simpelthen ikke det her. Okay. Hvad er det for noget at sige? Nej. Hvad sker? Jamen, jeg har lige fået et tip om, at Fødevarestyrelsen kommer i dag. Sådan, man kan myle. Vi ses. Det gør du. Jeg trænger mig igen. Hvad sker? Det var vores kilde, der lige ringede om, at Fødevarestyrelsen kommer i dag. Ej, nu skal jeg grine. Okay, prøv. Jeg bliver nødt til at sidde ned. Du skal også have en fucking hulestang på. Okay. Jeg har nogle spørgsmål omkring jeres kød. Nå, okay. Hvad kan det være? Hvad for noget kød bruger I, for eksempel? Jamen, altså, jeg bruger... angående jeres kød... Ruben! Oh my god. Ruben! Hvad fanden er du gang i, mand? Labrador.